Den følgende udsendelse er lavet med støtte fra Europanævnet. Hej, jeg hedder Søren Brun Jensen, og jeg er vært på en programserie, vi kører lige pt. På TV Fritid, som handler om 50-året for Danmarks medlemskab af EU. Overskriften for den her tv-række, den hedder 50 år med EU i Nordjylland, og det betyder, at vi skal ud og besøge nogle forskellige nordjyske profiler, som på hver deres måde har, hvad kan man sige, har en indsigt eller har påvirket nogle bestemte epoker i, hvad kan man sige, i dansk EU-historie. Du kan her i den næste time, der kan du se et program, som handler om Dansk Folkepartis helt store optur, som de havde i årene 2014 og 15. Der skete der det, at man fik to rigtig gode valg. Man havde blandt andet et valg til Europaparlamentet, hvor man fik 4 mandater. Så havde man året efter, i 2015 altså, et valg, hvor man blev Danmarks næststørste parti. Og meget af det her, det er jo fuldstændig relateret til EU, altså specielt, hvad hedder det, den sidste del her, hvor man fik det her folketingsvalg, fordi at man på det her tidspunkt jo havde flygtningen, der væltede ind over de danske grænser. Derfor så er det rigtig interessant at interviewe en person, der har været helt inde på indersiden af det her og oplevet det. Og det må man sige, at dagens hovedperson har, det er Pia Adelsteen, som til daglig bor i Mariager, og som jo tidligere har været EU-ordfører for Dansk Folkeparti. Pia Adelsteen, hun er oprindeligt ikke nordjyde, men hun bor i Mariager sammen med hendes mand Kim Christiansen, der jo også er mangeårig medlem af det danske folketing. Vi fik lov til at besøge Pia på Aporta i Mariager, og lad os bare komme afsted. Her kommer et interview med Pia Adelsteen. Tusind tak, Pia, fordi vi måtte komme. Først og fremmest, 50 år, er det egentlig noget, du, hvad kan man sige, er det noget, du fejrer? Ikke specielt. Jeg har egentlig ikke rigtig tænkt over det, men man skal også tænke på, at der er rigtig mange danskere, der overhovedet ikke har stemt om at være medlem af EU, fordi at afstemningen har været netop så mange år, for så mange år siden. Så sådan en som mig, jeg har jo faktisk aldrig fået lov til at stemme om jeg vil være en del af det eller ej. Og jeg er 58 år. Så et eller andet sted, så er der i hvert fald nogle ting, man måske godt kunne snakke om igen. Fordi det, vi i sin tid gik ind til, det var noget helt andet end det der i dag. Vi skal nok vende lidt tilbage til det her med EU, men jeg synes, før vi kommer så langt, så skal vi skal lige tale lidt om dig, fordi du for første gang i 20 år, så sidder du faktisk ikke som folkevalgt. Du har både siddet i byrådet, diverse byråd flere steder i Danmark og i 3 perioder, ja. I Folketinget, ikke? Og jo. Har fået den her flotte titel af at være ridder af Dannebrog, og den får man jo efter 10 år, ja. Ved at sidde i Folketinget. Men du sidder udenfor nu, ja. Og hvordan går det egentlig? Jamen, det er faktisk lidt rart. Altså, et eller andet sted er det lidt rart, fordi når man er 3 perioder i træk inde i Folketinget, så bliver man måske en lille smule, man får lidt skyklapper på en eller anden måde. Og der synes jeg et eller andet sted, at det er også forfriskende at komme ud igen, og så prøve at arbejde med noget helt almindeligt. Altså nu har vi vores restaurant her, og jeg står og laver smørbrød, og jeg vasker gulve og toiletter og ordner have osv. Og ved du hvad, og så har jeg lidt tid til at se mine børnebørn også. Det er jo noget helt andet. Hverken lokalpolitik eller folketingspolitik, sådan bare kunne sidde, når folk kommer og spørger om et eller andet, og sige, ved I hvad, ring til nogen i byrådet, eller hvorfor skriver du ikke til dit lokale folketingsmedlem? Det er faktisk lidt dejligt. Bare lige sådan for en periode om ikke andet. Ikke? Man må jo sige, at
nu har jeg lige opremset lidt dine resultater. Altså, du har haft en rigtig god evne til at blive valgt. Og det er jo ret unikt i virkeligheden. Og så vil jeg ikke spørge dig direkte, altså, hvad det er, du har gjort rigtigt. Men jeg vil hellere spørge dig sådan lidt om, hvad er det, der giver gennemslagskraft for en politiker? Altså sådan generelt, hvis nu man sidder derude og måske overvejer at blive politiker. Og gerne vil. Altså, hvad er det så, hvad tror du, der giver gennemslagskraft? Jeg tror meget på, at man skal være sig selv. Være oprigtig. Sige det, man mener. Er det jo også sådan inde i politik, specielt i Folketinget, at der er noget gruppedisciplin, det må man jo sige. Men alt andet lige, så mener jeg godt, at man kan give udtryk for sin personlige holdning, uden i øvrigt at komme i konflikt med partiet, hvis man gør det på en ordentlig måde. Men jeg mener faktisk, at man skal være oprigtig, og så skal man have nogle intentioner, når man går ind i politik. Det er ikke sikkert, det lykkes. Tværtimod, fordi man skal altid have et flertal, men det man skal vide, det er, jamen, jeg kan huske, da jeg gik ind i politik, så tænkte jeg, hvorfor gør du det her? Men det gjorde jeg, fordi jeg synes, de ældre skulle have det bedre. Altså, jeg synes, der var min mormor og morfar lige kom på plejehjem, og jeg tænkte, hvor her bevares, altså. Jeg synes virkelig, det var ringe. Der var nogle ting, hvor jeg bare tænkte, det bliver jeg da nødt til at gøre noget ved. Og jeg kunne ikke gøre det der, hvor min mormor og morfar boede, men så kunne jeg da starte i min egen by, og som på det tidspunkt var Slangerup. Ikke? Og så jamen, så kommer der jo stille og roligt sager, hvor man tænker, hvad skal jeg mene om det? Der var også nogle gange, hvor jeg tænkte, skal jeg virkelig have en mening om det her? Ikke? Fordi der er nogle ting, hvor man måske ikke har den samme interesse. Men det, at man er oprigtig, det tror jeg er vigtigt. At man virkelig viser, hvem man er, og hvorfor man gør det her, og hvad man mener. Men kan det ikke også godt være, altså i perioder, kan det ikke også godt være en svær balance, det der med, at hvis man har en holdning omkring noget, som et parti ikke har, altså hvordan... Jo, men ja. Det er jo sådan lidt... Jeg kan huske sager i Folketinget, hvor jeg tænkte, ej, det er bare ikke mig. Altså det, fordi sådan er det jo, når man melder sig ind i et parti. Man er jo aldrig 100% enig, men 98% eller sådan et eller andet. Men så kommer der lige sådan en eller anden sag, som man aldrig havde forestillet sig popper op, hvor man tænker, hvordan håndterer jeg det her? Og ja, hvis jeg skal give et eksempel, så kan jeg tage sådan noget som hundeloven. Altså, jeg havde meget svært ved at forstå, at man skulle forbyde nogle racer. Jeg ved godt, at der er racer, der er nemmere at bide end andre racer. Men alt andet lige, så er der også små hunde, der bider, og de blev ikke forbudt, fordi det er selvfølgelig ikke lige så farligt som store hunde. Men det var noget, der påvirkede mig meget, faktisk. Hvor jeg tænkte, jamen, hvordan håndterer jeg det her? Og det gjorde jeg selvfølgelig internt. Jeg protesterer alt, hvad jeg kunne. Men hvis folk spurgte mig, så sagde jeg, jamen det er måske ikke lige min kop te, men det er sådan, det er. Fordi man kan jo, som jeg siger, man kan jo godt vise, at man måske ikke lige synes, at det er ens holdning, men at man accepterer, at man kan jo ikke altid få sin vilje. Det er man jo nødt til at vide, når man går ind i politik og melder sig ind i et parti, at man får altså ikke altid sin vilje. Og folk, der tror det, det er naivt. Det er simpelthen naivt. Altså, det var jeg godt klar over. Sådan er det ikke. Der må være ting, man går på kompromis med. Og sådan er det i øvrigt også, når man indgår aftaler i Folketinget, i byrådet. Man får jo aldrig sin vilje 100%, for det kan man ikke. Man er nødt til at lave nogle kompromis. Og sådan er det bare. Har du planer om at genopstille? Altså nu, du er jo lidt af en kapacitet, altså tre perioder i Folketinget, ikke? Altså, har du planer om at lave et comeback på et tidspunkt? Ja, det tror jeg. Om det så bliver det ene eller det andet, det ved jeg ikke rigtigt. Men jeg må se, om jeg kan finde en folketingskreds, måske. Det er jo ikke sikkert, at jeg bliver valgt, selvom jeg har fundet en kreds. Og så er der EU om... Ja, det er i 25. maj 25, der er valgt der. Det kunne jeg sagtens finde på igen og stille op, men nu må vi se. Du har jo også tidligere været EU-ordfører. Hvad er det ved EU, der egentlig, hvad kan man sige, altså hvorfor er det et spændende område for dig? Altså jeg skal ærligt indrømme, at da jeg tilbage i 2008 sad til et møde med Pia Kjærsgaard, som sagde, kunne du tænke dig at overtage, hvis Morten bliver valgt til parlamentet i 9? Der havde jeg på intet tidspunkt snakket om EU. Jeg vidste intet om det. Så jeg var sådan lidt overrasket, og så siger jeg, jamen, det vil jeg godt lige tænke lidt over, men
Men da jeg så havde gået sådan lidt rundt, så tænkte jeg, jamen det her, det er jo mange emner. EU blander sig jo i alt. Så lige pludselig fra at være ligestillingsordfører, som jeg var på det tidspunkt, hvor emnet trods alt er rimelig begrænset, og hvor der er andre ordfører, der tager sig af andre ting, så sad jeg jo med hele paletten, bare på EU-niveau. Og det synes jeg faktisk var lidt sjovt. Og så måtte jeg jo starte fra en ende af, så jeg startede bare med at finde ud af, hvordan fungerer EU? Altså, hvad er kommissionen? Hvad er rådet? Hvad er, altså, alt det her, ikke? Og havde sekretærer over, der sad og fortalte mig lidt, træk på EU-oplysning inde i Folketinget. Heldigvis har man jo nogle folk derinde, som ved alt, ikke? Mm. Og så var det stille og roligt et spørgsmål om, når vi diskuterede EU, at jeg ligesom sagde, jamen okay, hvad er Dansk Folkepartis holdning i Danmark? Så skal den jo ikke være anderledes i EU. Er det noget, vi mener, der er noget, der hedder nærhedsprincip i EU? Er det noget, vi mener, vi selv kan håndtere? Det var der ved Gud mange gange, jeg synes, hvor jeg bestemt ikke havde flertal i Europaudvalget. Men jeg synes faktisk, det var rigtig interessant. Og de der år, hvor jeg så var EU-ordfører, det kunne jeg altså godt lide. Ja. Det må jeg bare sige. Det kunne jeg. Ja, og det leder sådan lidt hen til det næste emne, fordi nu skal vi tale lidt om i den her serie her, tv-serie her, der taler vi jo lidt om 50-året for Danmarks EU's medlemskab, som jo startede helt tilbage i 72-73, det var der, vi kom ind. Men en af de helt store epoker, det var jo, der kan man jo sige, at Dansk Folkeparti var i centrum. Og det var jo det her valgår omkring, eller valgårene vil jeg hellere sige, omkring 14 og 15, mm-hmm. hvor I fik 4 mandater i Europaparlamentet i 2014. Og så fik I det her jordskreds folketingsvalg, hvor du jo også kom ind i 2015 med 37 mandater og bliver Danmarks næststørste parti. Kan du prøve sådan at fortælle mig, altså, ja, jeg ved ikke, hvor jeg skal starte, men hvad gjorde I rigtigt i den her periode? Altså, hvad var det, der skete her? For det første, Morten Messerschmidt kom ind i Europaparlamentet i 2009. Og da valget så kom de der 5 år efter, altså i 2014, hvor vi får 4 mandater ind, der tror jeg simpelthen, Morten, han har jo en eminent evne til for det første at argumentere. Han er retoriker ud over alle, det vil jeg sige. Og han er god til at forklare kompliceret stof på en måde, så folk forstår det. Og det havde han haft 5 år til. Og jeg tror simpelthen, altså det valg, der var der, det bliver nok aldrig overgået af nogen. Det var helt exceptionelt. Men jeg tillægger det faktisk Morten Messerschmidt, altså Mortens evner på det område, fordi han er eminent på EU-området. Og så folketingsvalget i 15, jamen det er måske også en afspejling af det, men jeg vil så også sige, vi har jo haft, jeg kommer i Folketinget i 2007, fra 7 til 11, i nullerne kan man sige, der havde Dansk Folkeparti et rigtig godt samarbejde med den borgerlige regering. Mm. Anders Fogh Rasmussen osv. Så havde vi Helle Thorning-Schmidt fra 11 til 15, hvor jeg tror faktisk, vi var gode til at være opposition også. For det skal man jo også være. Man skal jo være god og sige, prøv at høre, det kan godt være, at vi har lavet kompromis her, men vores holdning er sådan og sådan, men vi laver det her kompromis, for så får vi det og det igennem. Det tror jeg faktisk, vi var gode til at fortælle. Og så tror jeg, at vi havde en helt unik chance, fordi borgerne faktisk havde tillid til, at vi ville arbejde videre, og at de faktisk var villige til at give os noget magt. Det var ærgerligt, at vi ikke tog den. Jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skal udtrykke, men jeg synes, vi skulle have taget den. Vi fik 4 mandater i EU. Det kører som det er. 4 mandater i et parlament med 796 medlemmer. Det er sådan. Men ikke desto mindre, så kommer vi med i en gruppe, hvor der er noget indflydelse, og hvor vi kan gøre en forskel. Det kører ligesom der. Men i Folketinget, hvor vi bliver 37 mandater, altså jeg havde det personligt sådan, at jeg tænkte, kan jeg vide, om jeg bliver minister? Ikke for noget, men altså vi sad jo. Jeg havde på det tidspunkt 8 års erfaring inde i Folketinget. Jeg tænkte, det kunne da godt være. Jeg var gift med en, som havde siddet der i 10 år. Jeg tænkte, vi bliver nok ikke begge to, men så en af os da. Fordi jeg tror ikke, vi var i tvivl om,
at vi skulle selvfølgelig i regering med sådan et valg. Og det er jo smadret ærgerligt. Altså, og jeg tror virkelig også på, hvis jeg må tage skridtet videre til næste valg, at det er derfor, at vi får et katastrofevalg 4 år senere. Fordi når man kan få magten, så skal man tage den. Ellers skal man ikke være politiker. Altså, der var ikke nogen her, hverken i Mariager, eller i Slangerup, eller i Frederikssund, hvor jeg har siddet i byrådet, der skulle have spurgt, om jeg ville være borgmester. Jeg har sagt, ja, lige på stedet. Jeg har aldrig nogensinde sagt nej. For hvorfor skulle jeg så stille op til byrådet? Altså i byrådet. Jeg har sagt, ja, lige på stedet. En borgmester er der hver dag. En borgmester kan du ikke fyre i 4 år. Og en borgmester kan altså finde ud af de små ting, som vi andre ikke har tid til, fordi vi ikke er der hver dag. Så ja, det er helt sikkert. Men man skal ville magten. Og ja, man er også nødt til at indgå nogle kompromiser, når man får magten. Sådan er det jo også. Men det ændrer jo ikke på, at når man får så godt et valg, så i min optik, så skal man altså gå ind og sige, så er det nu. Du ser en udsendelse, der er lavet med støtte fra Europanævnet. Der skete jo også noget ude i Europa. Altså man kan sige, Dansk Folkeparti har jo altid været et, jeg ved ikke om det er forkert at sige, et slags protestparti. Mm-hmm. Altså specielt omkring indvandrere og flygtninge, ikke? Og der skete jo noget i omkring årene der. Det gjorde der. Altså det, vi havde de der flygtningestrømme op på motorveje og så videre. Og det er klart, at det tror jeg også har været medvirkende årsag til, at vi selvfølgelig får et godt valg. Fordi vi er nogle af dem, der har sagt, at det her er ikke i orden. Altså, hvorfor være medlem af et EU, der påstår, at de har helt tjek på EU's ydre grænser, hvilket de tydeligvis overhovedet ikke havde. Vi havde et system med, hvordan vi skulle håndtere flygtninge, hvor det første land, en asylansøger kommer ind i, der skal man behandle asylansøgerne. Ikke desto mindre så vi, de vandrede videre, for der var, altså, Grækenlands system var brudt totalt sammen, og jeg ved ikke hvad. Der var så mange ting, der skete på det tidspunkt, som gjorde, at jeg tror, der er mange mennesker, der har sagt, nu bliver vi simpelthen nødt til at gøre noget. Og derfor har det sandsynligvis også smittet af på, at vi fik så mange stemmer. Ingen tvivl om det. Fordi det jo altid har været et meget, meget vigtigt emne for Dansk Folkeparti, vores flygtningepolitik. Men det er også af samme årsag, at man så skal gå ind og sige, godt, så bliver vi nødt til at gøre det. Og så bliver man også nødt til et eller andet sted at tage konsekvenserne af, at der er altså mennesker i Danmark, et stort flertal på det tidspunkt, som vil noget andet, vil have, at det blev stoppet osv. Men der er ingen tvivl om, at det har smittet af på vores valg også. Nu nævner du lidt her det her med Grækenland. Altså, der skete jo det, at Grækenland blev ramt af den her økonomisk krise helt tilbage i 8, men helt op til flygtningekrisen er hårdt ramt, og EU går ind med trojkaen, kommissionen og de her banker, eller hvad det var, og laver noget, som er, jeg ved ikke, kan man kalde det for magtværk? Altså det der, jamen der det mener jeg, men jeg mener jo, at hele årsagen til, at Grækenland har de problemer, de har, Italien har de problemer, de har, altså det er typisk middelhavslandene, der har problemer med økonomien, det er euro. Man laver et fælles finanssystem, hvor man siger, jamen alle er ens, og vi har alle sammen de samme værdier, hvilket er fuldstændig utopi. Tænk, hvis man lavede det i hele verden. Ja. Altså, hvor vil Indien så være, eller hvad ved jeg? Jeg kan huske på et tidspunkt, sad vi og diskuterede, jamen eksport, Danmarks eksport,
hvor folk sagde, at det var så godt, at vi så fik euroen, fordi så var det jo meget nemmere, når vi eksporterede, så siger man, hvad så hvis vores største eksport, som ganske vist er andre europæiske lande på nuværende tidspunkt, hvad nu hvis det lige pludselig blev Kina? Skal vi så have deres valuta? Altså det er jo et dårligt argument, simpelthen, synes jeg. Men når man laver et fælles et system med en euro, hvor man siger, jamen, vi skal alle sammen have den samme valuta, så er man også nødt til at have et fælles, en fælles finanspolitik på en eller anden måde. Eller et udligningssystem måske. Altså, det var også noget af det, der gik galt, ikke? Ja, lige præcis. Ikke? Altså, men der er så mange systemer, som man er nødt til at sige, jamen, det skal være på samme måde i de her lande, for ellers virker det ikke. Og det gjorde det jo ikke, selvom man forsøger at lave samme system, så virker det ikke. Jeg tror ikke, det virker den dag i dag. Og hvad det hedder, det er en udfordring. Det er en kæmpe udfordring, så jeg mener, det er noget magtværk. Altså, politikere kan lave meget magtværk, men det er det totale magtværk, at man forsøger at lave sådan et fælles finanssystem. Så skal vi have en overordnet regering. Jeg ved godt, at der er mange EU-politikere, der rigtig gerne vil have det, men så skal vi have det her overordnede EU-system med en regering, der fastsætter den overordnede finanspolitik, hvilket de er godt i gang med, for så, at vi hernede på landebasis med de der suveræne nationalstater kan bestemme stort set ingenting. Og det giver altså ikke mening for mig. Nej, Danmark skal være herre i eget hus. Danmark skal være herre i eget hus. Men er det ikke også sådan en skrækhistorie, det her, der skete vi i Sydeuropa? Altså, man kunne forestille, at det var Danmark, der kom ud for nogle ting, eller det var et andet emne? Altså, Jo, men selvfølgelig, jeg ved ikke, om det er en skrækhistorie, men det var jo virkelighed. Ja. Det var jo virkelighed. Deres system brød sammen. Altså, på det tidspunkt tog jeg faktisk til Grækenland hver sommer og holdt min sommerferie 14 dage dernede og var sådan en lille lejlighedskompleks, hvor det var et ægtepar, som havde det. Og jeg diskuterede det meget med dem, fordi egentlig var de meget glade for EU. Sjovt nok. Ja. Og så siger de, men økonomien, det var altså pommeren til. Og de var så bange for, om de nogensinde kunne gå på pension. Fordi systemerne slet ikke var konstrueret til det her, man havde sat i værk. Det var de bare ikke nede i Grækenland. Og spørgsmålet er, om de nogensinde bliver det. Det er jo et godt spørgsmål, men man forsøger det. Grunden til, at jeg siger sådan et skrækscenarie, det er jo faktisk også lige det, du siger her med pensionen. Altså, Grækenland stod jo lige pludselig med en kæmpe stor statsgæld, hvor trøjkagen her går ind og hvad hedder det... Altså fjerner folks pensioner, man sælger ud af statslige installationer, altså havneområder og vandreservoirer, og hvad ved jeg, at man ikke, altså, og de samme ting i Portugal. Og det er det der med, at den her suverænitet, som EU jo egentlig, altså det er jo egentlig noget skørt, noget det sker, fordi EU måtte jo egentlig ikke gøre det her. Mm-mm. Og så laver man sådan en sjov konstellation, og alligevel får man gjort de her ting. Ja. Og det er jo det, der er sådan lidt underligt, og jeg synes, altså, ja, i min optik har det jo ikke reddet Grækenland fra noget som helst. Der er jo en grund til, at når man har forskellige valuta, at man så har en eller anden vurdering af, hvad et land er værd. Hvordan kører det i Sverige? Sveriges krone er lidt dårligere end den danske på nuværende tidspunkt. Hvorfor skal jeg ikke kunne sige? Men det er i hvert fald noget, som svenskerne, de har jo en flydende valutakurs, hvor vi har lagt vores fast op af euroen. Ikke? Før var det D-marken. Så kan man synes, det er godt eller skidt, men det er noget, vi selv bestemmer. Ja. Og det er der, hvor jeg gerne vil hen. Altså sige, prøv at høre, det kan godt være, at det er godt at have en flydende kurs, eller godt at have en fast kurspolitik. Det skal jeg ikke kunne sige. Men det er os selv, der har besluttet, at det er sådan, det skal være. Og vi kan til enhver tid, så kan et flertal inde i Folketinget ændre den beslutning. Det kan man jo ikke, hvis først vi har sagt ja til en euro. Så kan vi ikke gøre en dyt. Altså, og det der også er lidt sjovt, synes jeg. Nu har Storbritannien jo forladt EU. De to eneste lande i EU, som ikke skulle have euroen, som havde et forbehold, det var faktisk Storbritannien og Danmark. Alle andre lande, når deres økonomi er til det, skal tage euroen. Og det undrer mig stadigvæk. Det er nemlig påfaldende, at Sverige ikke er en del af euroen eller har euroen. Men man bliver ved med at sige, at der er et eller andet teknisk, der ikke lige er, som det skal være. Men det kunne jo også godt være det, fordi at de svenske politikere godt ved, at svenskerne ikke vil have den. Ja. Og det er derfor, de aldrig nogensinde... Altså, pt. Så ligger det bare stille. Og det er der, hvor jeg engang med dem siger, jamen okay, har man sagt ja til sådan et eller andet, uden undtagelser. For det har svenskerne jo sådan set ikke gjort. Det har vi ikke gjort i Danmark. Vi har jo vores forbehold.
Men svenskerne har sagt ja til at være helhjertet medlem af EU. Så bliver de jo også nødt til at gå hele vejen. Ja. Men det får de så lov til at lade være med, hvor det bliver problematiseret med vores forbehold. Og det synes jeg jo er lidt sjovt. Vi har jo haft tre afstemninger, vi snart har haft om euroen. Og det er da lidt underligt, at vi skal blive ved med at få at vide, at det er et kæmpe problem for et lille land som Danmark med så åben økonomi og så videre. Jeg siger bare, at jeg synes, det er en klar fordel, netop fordi vi er et lille land, vi har en åben økonomi, så kan vi hurtigt tilpasse os de bølger, der er i verden, i stedet for bare at lægge os fast på en euro. Ikke? Ja, Pia, vi ser jo i nyhederne her omkring de her år, 13, 14, 15, altså der ser vi jo som sagt flygtninge i medierne, der kommer på motorvejen op igennem Europa, og altså vi oplever også terrorangreb faktisk fra muslimske fundamentalister, ikke i Paris, men faktisk også i København og flere steder i Europa. Tror du, at der også var en tendens til, at danskerne de stemte lidt i frygt på jer, eller er det simpelthen bare sund fornuft? Altså i min optik er det jo sund fornuft, men jeg skal jo ikke kunne, altså jeg ved jo ikke, hvilke motiver folk har haft for at stemme på os. Men netop de år der, hvor vi ser de der terrorangreb, og også inde i København, der giver det da stof til eftertanke, om ikke andet. Altså hvad der foregår i Sverige lige nu, det giver da også stof til eftertanke. Men måske er det lidt svært for mig at sige, fordi jeg er så inkarneret DF og har været medlem i 20 år, så hvad folks motiver er til at stemme på os på det tidspunkt, det synes jeg, jeg har lidt svært ved at se, om det er frygt, eller de synes, det her det er altså sund fornuft. Men jeg kan jo bare se, at der er i hvert fald masser af mennesker, der siger, nok er nok. Det her det er simpelthen ikke rimeligt. Vi har et socialt system, som hjælper folk. Hvis folk flygter fra et sted på grund af krig eller noget, så hjælper vi dem gerne. Men vi vil også have, at de så tilpasser sig Danmark og indordner sig. Og det er der altså nogle muslimer, der bare slet ikke kan finde ud af. Det må man bare sige. Tålt ophold. Det er mig ubegribeligt, at man overhovedet har opfundet det udtryk. Og så er jeg sådan set fuldstændig ligeglad med etisk råd, og jeg ved ikke hvad. Hvis man kommer til Danmark og begår nogle forbrydelser, så man er på tålt ophold, fordi man ikke kom hjem, så fatter jeg, altså det tror jeg, der er mange mennesker, det forstår de simpelthen ikke en pind af, og det gør jeg altså heller ikke. Og der må jeg da indrømme, der tilslutter jeg mig helt klart Søren Espersens klare forslag om, at vi laver et eller andet for folk på tålt ophold på indlandsisen i Grønland. Det synes jeg vil være fint. Fordi så kan det være, at man kan lære at opføre sig ordentligt, eller også kan det være, at man tager hjem. Og så er vi i hvert fald fri for at betale til dem. Altså det synes jeg. Så der er nogle ting, hvor Om folk så har gjort det af frygt på grund af terror, stemt på os, eller fordi de ser det som sund fornuft, det kan jeg ikke sige. Jeg synes i hvert fald, det er sund fornuft, men det er jo også min holdning, vil jeg sige. Så sådan er det. Hvis nu vi bliver lidt ved det her terrorområde der, var det sådan, at man som politiker for Dansk Folkeparti kunne frygte lidt, at man blev et mål i den periode? Det var i hvert fald i den periode, hvor der var politikere fra Dansk Folkeparti, som fik ekstra beskyttelse, ja, som var under PET-overvågning. Og jeg kan da huske første gang, at jeg møder sådan et par PET-vagter med Pia Kjærsgaard. Det er da sådan lidt underligt. Men lige pludselig var det jo ikke kun Pia Kjærsgaard. Lige pludselig var det andre fra Dansk Folkeparti, som også havde PET-vagter. Og hvor man måske siger, hvad er det, der foregår? Vi er et land, hvor vi har ytringsfrihed. Altså, naboen må jo godt stå og sige noget, jeg er totalt uenig med. Men fordi vi har ytringsfrihed. Og hvis jeg ikke kan lide det, så kan jeg jo sige min mening. Hmm. Det er jo derfor, vi har de der 13 partier, det er i Folketinget lige nu. Men, altså, men det er jo derfor, vi har så mange partier og så mange ytringer. Det er fordi, vi godt må. Hvis man fordi man siger, at sin mening kommer under PET-beskyttelse, så kan det jo være årsag til, altså det kan jo bevirke, at folk måske ikke tør sige deres mening. Og det synes jeg er forfærdeligt. Så der er det der med terror og terrorisme, ja, der er en frygt på et eller andet tidspunkt omkring det der tidspunkt, for der synes jeg, det blev markant værre i forhold til, hvem der fik beskyttelse hos os i hvert fald. Og i Folketinget.
Man så blandt andet der med ham, der skød i København. Han ledte jo efter, faktisk, jeg tror, var det Mogens Camre, eller han, det var en eller anden en fra... Ja, jeg kan ikke huske, hvem det var, men det er også... Men han ledte efter... Altså, han ledte efter adressen, det kan man se, han gjorde det op til. Altså, så han var jo, han havde jo faktisk udset sig, at han ville besøge en politiker fra Dansk Folkeparti, og simpelthen skyde ham. Jeg vil da sige, det var så væsentligt senere, det var tilbage, eller det var helt frem i 2019, der blev en mand udsat for trussel. Bombetrussel hernede mod Aporta, og at vi ville blive skudt. Og der var vi under politibeskyttelse, eller sådan 3-4 dage. Det var meget, meget mærkeligt. Vores telefoner, det gav vi selvfølgelig tilladelse til, de blev jo aflyttet, og man fandt også manden. Men det var da vildt underligt, bare fordi, at man siger sin mening. Ja. Og så fordi, så sidder der en eller anden et eller andet sted og siger, jamen jeg synes, jeg er dum. Nå, tak. Men så gå der ud og gør noget andet. Altså, det er jo for pokker der, hvor vi lever i et demokrati og et frit land. Det er jo fordi, at så har vi alle sammen mulighederne for at forsøge at ændre det, vi synes, der er forkert. Men at ringe en bombetrussel ind, det går langt over stregen. Ikke? Det er jo overhovedet ikke i orden på nogen måde. Så det er underligt. Jeg synes, det er underligt. Og jeg synes, det er... Altså, man kan ikke slå for hårdt ned på sådan noget der. Godt. Lad os bevæge os over imod noget, der er lidt mere positivt. Og hvad hedder det? I kom jo ind med var det 37 mandater, nu skal vi se, jeg har skrevet ned, i 2015. Det er jo en stor folketingsgruppe. Det er en meget stor folketingsgruppe. Altså, hvordan havde I det egentlig i den periode? Altså, sådan, var det en festlig periode for Dansk Folkeparti? Det var specielt, synes jeg. Altså, vi gik jo fra de der, hvad var vi, to 24 stykker inden, ikke? Altså, vi blev jo udvidet med en 15-16 mennesker, hvor lige pludselig tænker jeg, gud, hvad skal vi dog lave? Vi havde været vant til at have måske et par ordførerskaber hver, eller et eller andet. Og det blev delt ud. Der var nogle ordførerskaber, der blev splittet op i ting og sager, for at alle havde noget at lave. Og det gør man jo typisk, når man er en stor gruppe. Men det var sjovt på nogle områder. Det var også en udfordring på nogle områder, fordi vi blev jo næsten fordoblet. Ja. Og det betød jo, at for hver en, der havde erfaring, så var der en ny, som skal lære. Og man, alle, der har siddet i Folketinget, de ved, at det første år eller halvanden eller sådan noget, det går altså mere, at man skal lige lære. Og så der, hvor jeg tror, at vi, nogle af os, der var erfarne, vi tænkte, ej, hvor fedt, nu kan vi få fri måske lidt mere, eller sådan et eller andet, ikke? Så var det jo ikke sådan til at starte med. Men det var jo også sjovt, når vi havde fester, julefrokoster, og var 37 mennesker, altså plus personale, som jo også steg i antal og så videre. Vi var jo mange, vi var jo en kæmpe gruppe. Og det var jo nogle fede år. Altså, det var det. Det ville da være dumt at sige andet, fordi når det går godt, vi havde gode valg, vi havde gode meningsmålinger, alt kørte det bare den rigtige vej. Det var jo ligesom om, at der var jo aldrig nogen mand, der, dårlig mand der morgen, vel? Så på den måde var det fedt. Men det var også lidt specielt, fordi vi næsten blev fordoblet. Man var meget mentor også. Jeg tror, de erfarne var meget mentorer. Og det er ikke sikkert, at de nye altid synes, vi var lige søde. Det skal jeg kunne sige. Men det var jo fordi, når man har siddet der længe, så bliver man også sådan lidt nøj. Nå nej, det ved du jo ikke lige, og sådan nogle ting der. Ikke? Men vi plejer at gøre sådan og sådan. Ikke? Og jeg, eller noget, jeg hader, sådan, når folk siger, vi plejer. Fordi det var faktisk derfor, jeg stillede op i politik i sin tid. Der kan jeg huske, min første borgmester, han sagde, vi plejer at gøre, så sagde jeg, ja, det er muligt. Så, men hvis vi bare skal gøre, som vi plejer, så kunne jeg blive hjemme på sofaen. Så det gør vi ikke mere. Sådan skal man ikke sige til nye. Man kan sige, det der med at være politiker på så højt plan, som det alligevel er at sidde i Folketinget, er jo også en akademisk opgave. Ja. Altså, der er jo rigtig meget lovtekst og så videre og så videre. Ikke? Og der kan man sige, du har jo selv en baggrund som butiksassistent. Ikke? Ja. Det er mange år siden, Pia Kjærsgaard er også et godt eksempel på en, der har været hjemmehjælper, er det ikke sådan der? Jo, ja. Og der kunne jeg godt forestille mig, at der kommer mange ind, som måske ikke har... lige præcis den der akademiske know-how, men er det jo
Var det en fordel eller en ulempe? Jeg tror, det kommer meget an på, hvem man er som person. Altså, jeg synes jo, det var en kæmpe fordel. Fordi jeg havde den holdning, at når jeg skulle være med til at vedtage noget, så skulle jeg forstå det. Ja. Og hvis jeg ikke forstod det, så måtte jeg jo spørge, indtil jeg forstod det. Og så måtte folk jo, alle de der højuddannede, der er så gode til at forklare, så måtte de jo forklare det, så ja. Jeg kunne forstå det. Ja. Hvis man ikke kan forklare det, så kan man ikke forstå det. Så hvis man sidder i, for eksempel til Europaudvalgsmøder, hvor en del af de her forordninger og direktiver og sådan noget, de var jo rimelig komplicerede. Og hold det op, hvor er der nogle gange, hvor jeg har siddet og tænkt, hvad står der der? Hvad er det egentlig, der står der? Der er masser af ord, men hvad står der? Hvor man satte en parentes, og jeg har da siddet til Europaudvalgsmøder, hvor jeg har spurgt, nu læser jeg lige op, kan ministeren ikke forklare, hvad det er, der står her? Og det har kun ministeren ikke. Ikke nødvendigvis. Nogle gange kunne de, men ikke nødvendigvis. Kan det ikke også godt være et problem, altså det her med, at det politiske sprog, man har inde på Christiansborg, det akademiske sprog, lovsprog, altså at det kommer for langt væk fra danskerne. Altså man har det her ord politikerlede, ikke? Er jo netop fordi, at blandt andet fordi, at man ikke føler, at man har kontakt til magthaverne. Altså sådan også rent sprogligt, altså, og på den måde, så kan det jo altså være værdifuldt at få nogle mennesker ind, som måske ikke er akademikere. Jo, og lige præcis, og jeg synes, altså nu, hvor jeg så sidder sådan ligesom uden for systemet, når jeg sidder og ser en politisk debat, ikke, så nogle gange, jeg kan simpelthen ikke lade være med at trække på smilebåndet, fordi der er vendinger, som man kun bruger på Christiansborg. Det er christiansborgsk, ikke? Ja. Hvor jeg tænker, jamen så kald der en skov for en skov, eller en spade for en spade. Og jeg, altså, vi skal jo tale med respekt. Der er sådan ligesom et kodex inde på Christiansborg. Vi taler i tredje person, når vi står på Folketingssalen osv. osv. Men er det en politisk debat, så prøv for pokker en gang imellem at tænke over, hvordan man siger tingene. Ja. Jeg kan huske, at jeg sad til et møde, hvor der var nogen, der snakkede om koherens. Og jeg tænkte, koherens? Nå, sammenhæng, siger jeg så. Fordi man kan, ja, så siger man, så kald det der sammenhæng. Sammenhængskraft, eller hvad er det, vi snakker om? Eller når vi skal lave sammenligninger, så er det altid benchmarking, ikke? Fordi vi er blevet så skide engelske alle sammen. Altså, jeg er dødtræt af det, det må jeg indrømme. Vi benchmarker med vores nabokommuner og med lignende sammenlignelige steder, lidt afhængig af, hvad det er, så er der forskellige sammenlignelige steder. Og så sidder jeg bare sådan og siger, okay, så kan I ikke bare kalde det at sammenligne? Fordi så ved vi, hvad vi snakker om. Men problemet er lidt, og det er måske også derfor, det er godt nok en gang, at man kommer ud fra Christiansborg, ikke? At man glemmer det lidt, når man er derinde, fordi så bliver man en del af det der sprogregime, der nu engang er derinde. Og det er lidt synd. Fordi man skal altså hele tiden huske på, at man er der jo for borgernes skyld, og man skal jo også tale et sprog, som borgerne kan forstå. Der er nogle ting, det kan man ikke lave om på, fordi hvis det bare tager EDB-sprog, altså det hedder bare sådan, og så ved folk, hvad det er, ikke? Jo enklere man kan sige tingene, jo bedre. Fordi jo flere forstår det, i min optik. Og det er ikke noget med at gøre folk dumme. Det er slet ikke det, jeg siger. Men det, der er bare ikke nogen grund til at tale avanceret og gøre det avanceret, når man kan gøre det enkelt, så flere forstår. Det er også derfor, det er vigtigt, at vi kommer fra flere forskellige samfundslag, nu når vi bliver valgt til Folketinget. Det er så pokkers vigtigt. Vi lavede jo en lille erhvervsklub derinde. Problemet var, at der var alt for mange DF'er. Der måtte kun være to fra hver parti. De radikale havde slet ikke nogen. Altså, det fortæller lidt om, hvor partierne kommer fra. Og hvad de kommer fra. Hvad de er lavet af. Og det siger også meget. Og det er måske også derfor, at en gang imellem, at vi taler meget forskelligt, når vi står inde på en talerstol osv. Thank you.
Du ser en udsendelse, der er lavet med støtte fra Europanævnet. Det her med at være forskellige, det oplever I også i den her periode. I var jo, hvad kan man sige, regeringens grundlag for Lars Løkke. Ja. Men I skulle jo så sidde til de her finanslovsforhandlinger. Og set udefra, så det jo kaotisk ud en gang imellem. Altså man ser jo for eksempel Anders Samuelsen komme ud med sådan nogle ultimative krav om skattelettelser. Det ville I så ikke være med til for Dansk Folkeparti. Men hvordan var den her del? Nu ved jeg godt, at du måske ikke lige helt var med ind i forhandlingslokalet, men du var jo med i gruppen, ikke? Ja, jeg var med i gruppen. Altså jeg tror et eller andet sted, at det måske virker mere kaotisk udefra, end når man sidder derinde. Fordi når man har nogle finanslovsforhandlinger, så selvom det kan virke utrolig roligt, og nu sidder de godt nok i møde i 12 timer og sådan noget der, men det gør de så tit, og sjovt nok skal det altid være om natten af uansagelige årsager. Selvom tingene kan se roligt ud udefra, så kan de sagtens være kaotiske indenfor, ja, eller omvendt. Og jeg tror, hele den der periode, hvor man har satiretegninger af Anders Samuelsen op i et træ, og jeg ved ikke hvad. Jeg tror, et eller andet sted, der var vi måske ikke. Det kunne godt være, at vi var regeringsgrundlag, men jeg tror egentlig, vi var sådan rimelig afslappet i forhold til, jamen prøv at høre, det her, det vil vi ikke gå med til. Vi kan gøre sådan og sådan, men vi var godt klar over, at nogle steder må vi jo indgå et kompromis. Jeg tror faktisk, der var ting, der var måske ikke så meget finanslovsforhandling, men der var ting, der var værre, hvor vi ikke gjorde noget i den periode fra 15 til 19. Og det har Christian Thulesen Dahl som tidligere formand, han har også været ude at sige det. Altså jeg mener, vi skulle have væltet Lars Løkke, da han underskrev Marrakesh-aftalen. Det skulle vi. Ja. Vi var støtteparti, vi kunne vælte ham. Alle andre, de sad jo i regeringen, de synes bare, det var fedt. Det skulle vi aldrig have accepteret. Men man kan altid være bagklog. Nu kan vi jo måske love, at vi vil træde ud af aftalen, hvis vi får flertal. Hvad ved jeg, ikke? Men hvad det hedder. Men der er nogle ting, det skulle vi have gjort. Pia, hvis nu man sidder derude ikke helt ved, hvad Marrakesh-aftalen, hvad er det så, vi snakker om her? Jamen, vi snakker om en aftale, som Lars Løkke sagde, ikke havde nogen juridisk binding, men som egentlig går ud på, at vi skal tage imod flygtningen. Okay. På en bestemt måde. Og flere flygtninge, end vi gør. Og det skulle vi aldrig have accepteret. Aldrig nogensinde. Men der gik I faktisk med? Jamen, vi undlod at gøre noget. Okay. Kan man sige, fordi vi er jo ikke gået med, men regeringen, fordi vi ikke sagde, det vil vi, hvis du gør det, Lars Løkke, så skal vi have valg, fordi så støtter vi dig ikke længere som statsminister, så stiller vi et mistillidsvotum. Det kan man jo godt gøre. Ja. Så havde han været nødt til at udskrive valg, medmindre Socialdemokraterne selvfølgelig lige pludselig var gået ind og støttet ham som statsminister, men det tvivler jeg nu på. Det ville se underligt ud, ikke? Jo. Selvom de gerne ville det samme, for det er jeg heller ikke i tvivl om. Men uanset hvad, det skulle vi have gået ind og gjort. Og så sagt, det her, det er simpelthen, det er for vidt, det går for vidt i forhold til vores holdning til, hvordan vi skal håndtere flygtningepolitikken og udlændingepolitikken. Så duede bare ikke. Og det gjorde vi ikke, og det var en kæmpe fejl. Altså, det var en kæmpe fejl. Det er nemt at være bagklog. Men jeg tror simpelthen, på det tidspunkt, der har vi siddet, jeg kan huske, at noget af det, vi snakker om, det er, jamen, hvad er alternativet, hvis vi kræver et valg nu? Det er, at vi får Mette Frederiksen som statsminister. Og det er da rigtigt, men det fik vi jo alligevel. Altså, og det kan da godt være, at vi synes, at det var bedre at være støtteparti for en regering, hvor vi får lidt mere igennem, end at bare sidde i opposition. Det er jeg med på. Men nu har jeg jo prøvet begge dele. Man kan også godt få noget igennem som oppositionsparti. Ja. Det kan man altså godt. Så det afhænger jo meget af de forskellige sager. Og jeg er godt klar over, at det så ikke vil være flygtningepolitik sandsynligvis, og nogle af vores kernesager heller ikke nødvendigvis. Men vi vil da kunne få måske nogle små ting igennem. Men det vil også vise borgerne, jamen vi står altså ved, hvad vi mener, hvis vi havde gjort det. Så det var helt klart en fejl.
det var det. Men altså, men det er jo sådan set i baglysets klare skær, så tror jeg, og jeg tror Christian Tulsendal, han også flere gange har sagt, der var lige to ting. Vi skulle have gået i regering, og så var der Marrakesh, ikke? Ja. Det var ikke godt. Det var det ikke. Hvis nu vi vender os lidt imod Europa, så i den her periode, hvor I bliver valgt, og så efter, altså vi snakker omkring 15 igen, der sker der jo sådan en opblomstring i hele Europa, hvad kan man sige, der kommer partier i rigtig mange lande, som minder om jer. Ja. Og de var der jo sådan set, så vidt jeg husker, har de ikke været så dominerende i årene før. Der har måske været Jörg Haider nede i Østrig, han har været der mange år, ikke? Vi kan også sige, at Geert Wilders har nok også været der i en periode før, men, ja. Men, altså, men generelt så kommer der simpelthen en opblomstring i de her år af partier, som minder om jer i Europa. Har I sådan en fornemmelse af, at I har været pionerer? Fordi I har jo faktisk siddet allerede i Folketinget i to perioder eller mere i den her periode. Det, altså jeg ved ikke, men jeg tror faktisk, vi har været en slags pionerer. Da Dansk Folkeparti kommer til, for den sags skyld, Fremskridtspartiet inden. Nu, jeg har aldrig været medlem af Fremskridtspartiet, så jeg kender ikke ret meget til det, så jeg vil hellere snakke om Dansk Folkepartis periode. Ikke? Men da Dansk Folkeparti ligesom går ind og er seriøse forhandler om det her for udlændingsstramning og sådan noget, der er vi jo, altså i starten var vi jo ikke stuerene, som vi fik at vide. Hvor i dag, der er den politik, som vi havde på det tidspunkt, den er jo nærmest sådan noget, alle har taget til sig. Hvor vi så er gået lidt videre og siger, at vi bliver nødt til at lave flere stramninger, fordi det vi har gjort indtil nu, det er ikke godt nok. Vi har alt for mange tilfælde af folk, der slet ikke tilpasser sig den danske stammehund osv. osv. Altså med alle de holdninger, vi nu engang har. Og det tror jeg, der har vi været banebrydende. Jeg er ikke i tvivl om, at i starten, det var nok også derfor, Poul Nyrup Rasmussen i sin tid sagde, at vi ikke var stueren, at han har siddet til EU-møder, hvor folk dernede har siddet og rystet på hovedet og sagt, hvad er det dog, der foregår i lille Danmark? Men jeg tror til gengæld også, at det er gået op for folk, og det kommer nok med den der flygtningestrøm der i midten af 10'erne, at lige pludselig går det op for folk, jamen hallo, hvis ikke vi gør noget, hvad er det så, der sker? Vi har terrorister i Madrid og København og ja, var den sidste? Paris. Og Paris, ja. Ikke? Der sker ting og sager. På nuværende tidspunkt ser vi muslimer med lastbiler, der drøner ind i folkemængder på gågader i julehandlen osv. Noget, vi ikke er vant til i vores demokratiske vestlige lande. Og der tror jeg, at det har fået, det har været en øjenåbner på en eller anden måde, og så har sagt, okay, det kan da godt være, at de der mærkelige op fra Dansk Folkeparti op i Danmark, at de har en lille smule ret, og at vi måske bliver nødt til at gøre noget. Og så kommer de her partier. Det er Sverigedemokraterne, det er Marine Le Pen og så videre og så videre. Og det kommer altså. Så vi har måske været frontfigurer på det. Og vi ved jo også godt, altså jeg kan godt huske, hvordan det var at stille op i 2001 til byrådet i Slangerup og sige, at jeg var dansk fra Dansk Folkeparti. Der var mange, som jeg havde gået i klasse med og skole med og kendt i 20 år. De ville jo ikke engang sige dag. Altså, sådan var det. Fordi man var jo ikke stueren på det tidspunkt. Så tænkte jeg, jeg er da ligeglad, jeg har altid ment det, jeg mener. Og vi lever i et demokrati, så vi fortsætter. Og sådan er det. Så jeg håber, at det, altså, jeg tror faktisk, vi har været nogle øjenåbnere. Har I oplevet sådan en interesse fra udlandet? Altså, vi har jo haft et samarbejde, et decideret samarbejde med Sverigedemokraterne. Okay. Men jeg er heller ikke i tvivl om, at nede på, altså på EU-niveau, der har vores EU-gruppe haft samarbejde jo med, fordi vi har siddet i de her grupper, hvor netop Marine Le Pen og så videre, de har siddet. Altså, der har man også fået noget inspiration. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Hvis vi sådan så skal tale lidt om det her, gå lidt længere frem i tiden til det her valg i 19, som jo så ikke gik så godt, så kan man også sige, man vil sige, det er jo ligesom om, der kom nogle partier, og først og fremmest, hvis man ser på Socialdemokratiet, som har kopieret, copy-pastet lidt jeres retorik og jeres måde at føre politik på omkring indvandrerområdet. Men så kom der også nogen, som, ikke bare gik til stregen, men måske også gik over. Altså nu snakker vi
Nye Borgerlige og Stram Kurs. Ja, Stram Kurs, ja. Altså, hvordan så I på de to partier, hvis vi snakker om de to partier? Altså, jeg må sige, jeg var lidt glad for, at du sagde, at Socialdemokraterne overtog vores retorik, fordi det er rigtigt, de overtog ikke vores politik, men retorikken overtog de. Ja. Det er, hvad det faktisk er. De har lavet udlændingelempelser lige siden de kom til, så sådan er det. Men hvis vi tager Nye Borgerlige og Stram Kurs, altså Stram Kurs er, jeg ved ikke, om det er nødvendigt. Altså det kan jo godt være om 20 år, vi så sidder og siger, var han forud for sin tid, ikke? Det skal jeg ikke kunne sige, men det er måske lidt for voldsomt for mig, i hvert fald. Nye Borgerlige, hvis vi tager dem, så er Pernille Vermund jo utrolig god til i retorikken at fortælle om, hvad man skal med flygtningen. Men jeg har meget svært ved at forstå, at man går fra at have stemt på Dansk Folkeparti til at stemme på Nye Borgerlige, fordi det eneste, hvor vi måske kan overgå hinanden, det er på flygtningepolitikken. Ja. Jeg synes, at det ville være fint, hvis der var 90, der sagde som Pernille Vermund inde i Folketinget, for så ville vi virkelig lave noget på flygtningeområdet. Men hvis vi tager andre politikområder, så er det jo et helt andet parti. Deres økonomiske politik, den er helt anderledes. Deres socialpolitik er helt anderledes. Og derfor, så er det jo sådan, når folk går op og stemmer, så prioriterer man måske, hvad er det, der er vigtigst for mig lige nu? Det er måske ikke ældrechecken. Det er måske ikke, at jeg kan få kontanthjælp. Det er måske ikke, at jeg kan få lidt varmehjælp, eller hvad ved jeg. Det er måske tværtimod, at nu skal flygtningen ud, eller hvad. Det er jo svært at sige. Men jeg synes, der er den der forskel, hvor jeg måske ikke helt forstår, man går fra det ene til det andet. Men altså, det kunne godt virke som om, at man i Nye Borgerliges, hvis man har haft de her spindoktors eller analytikere, at de har lavet sådan en model for Dansk Folkepartis kernevælger. Hvordan taler vi til dem? Altså, ja. Det har været lidt... sådan kunne det godt se ud som om fra mit synspunkt, ja. I hvert fald. Men det er bare... det kan også godt være, at det er den rigtige måde, hun taler på. Men hun er jo bare fra et helt andet sted. Det er jo det. Jeg tvivler på, at hun har problemer med at betale varmen lige for tiden. Pernille Vermund. Og der er bare nogle ting, hvor det her med at være fra det arbejdende folk, det her med at være socialt anlagt på en måde, som man siger, okay, naboen mangler sgu en pose kaffe, jeg går lige over med det, fordi det kan jeg se, der er noget galt her eller et eller andet. Det har jeg bare svært ved at lige forestille mig, at Pernille Vermund gør. Jeg skal ikke kunne sige, om hun har gjort det, men det skal jeg. Det har jeg svært ved. Nej, man ser jo, der er jo sådan en dokumentar på DR på et tidspunkt, hvor man ser den her valgkamp i 19, bagfra kulissen, ikke? Hvor man ser, hun flyver rundt i privat helikopter, og hun er på besøg ved sin mand, en meget rig mand nede i Schweiz. Altså, man ser også nogle fester op i Nordsjælland. Altså er det på en eller anden måde et... hvorfor ser man ikke nok om det? Altså, det er ligesom om... Jamen, jeg ved ikke... selvom man har det sådan, så kan man jo godt mene nogle ting, som folk er enige i. Så det er jo sådan en balancegang. Fordi jeg vil jo aldrig nogensinde sige, at fordi man er rig og kan flyve i helikopter, så skal man ikke være politiker. Nej, nej. Det kunne jeg ikke finde på. Jeg vil heller aldrig sige, hvis man er helt fattig og bor på Nørrebro og synes, at alle er velkomne, så skal man ikke være politiker. Altså forstå mig ret. Ja. Det kunne jeg ikke drømme om, fordi vi har et demokrati og fordi vi har ytringsfrihed. Men jeg forstår bare ikke skredet fra folk, der stemte Dansk Folkeparti eller var medlem af Dansk Folkeparti, som så gik til Ny Borgerlige. Der er et eller andet, jeg ikke forstår. Fordi den økonomiske politik og socialpolitikken er så meget anderledes end Dansk Folkeparti, så sidder man nogle gange og tænker, okay, hvad var årsagen til, at man var medlem af Dansk Folkeparti, og hvad er så årsagen til, at man nu går til Ny Borgerlige? Det forstår jeg simpelthen ikke. Og det er jo en af årsagerne til, at jeg siger, jamen jeg kommer aldrig til at melde mig ud af Dansk Folkeparti, fordi jeg synes faktisk, vi har den rigtige politik på rigtig mange områder. Hvis man kun går efter flygtningepolitikken, ja, så kan jeg måske godt forstå, at man gør det ene og det andet, og det tredje og det fjerde.
Men så skal man i hvert fald heller ikke bagefter komme til mig og sige, ej, det var da forfærdeligt, at jeg ikke kan få min ældrecheck. Nej. Fordi det var jo ikke relevant, så. Jeg synes jo, man skal se et parti som en helhed på en eller anden måde. Og det er ikke altid, jeg synes, at man gør det. Der var sådan en ret ikonisk tv-debat på, altså op til valget også i 19, hvor Lars Løkke han simpelthen går op og så siger, at han vil hellere frasige sig magten, end hans magt, den skulle, hvad kan man sige, være bygget på mandater for dig og på dig, og så peger han på Vermund og Paludan. Mm-hmm. Hvordan så I på det øjeblik? Fordi I er jo lige pludselig egentlig ikke protestpartiet mere. Altså, nu står I jo faktisk på side ja. med dem, som ikke er... Altså, I er jo faktisk de stuerene lige pludselig, ikke? Altså. Ja, men spørgsmålet er, om Lars Løkke egentlig syntes det. Ja, det ved du bedre, end jeg gør. Det ved jeg ikke. Men jeg har i hvert fald en idé, eftersom han ikke længere er medlem af Venstre, og nu har lavet Moderaterne, som i min optik bare er et nyt radikalt Venstre. Altså, der kan jeg godt få det sådan lidt af at tænke, okay, hvis det ikke havde været nødvendigt med vores stemmer, kunne han så ikke også have peget på os? Det kunne han nok godt. Fordi det er jo ikke vores socialpolitik, der gør, at han ikke synes, vi... Altså, det er jo flygtningepolitikken med stram kurs og ny borgerlig. Og så kunne han lige så godt have peget på os. Det er det. Så det er måske mere spil for galleriet. Den der splittelse i Venstre, du siger lidt, at han måske mere gik over mod radikale Venstre-agtig politik og retorik. Men så havde man jo også en anden fløj af Venstre, som jo lå meget tæt op af Dansk Folkeparti. Og nu kan vi lige så godt nævne hende. Med Inger Støjberg. Inger Støjberg, som jo bor ikke så langt herfra. Ja. Hvordan ser du på alt det, der skete der? Jeg er slet ikke i tvivl om, at Dansk Folkeparti havde et kanon samarbejde med Inger Støjberg. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at Inger Støjberg egentlig er meget, meget enig med os i vores flygtningepolitik. Og hun var ligesom den vægt i Venstre, der gjorde, at Dansk Folkeparti tolererede Venstre. Ja. Eller, hvad ved jeg, hvordan skal vi udtrykke det? Men det er jeg faktisk ikke i tvivl om, fordi vi kunne jo godt se, at vi fik de her udlændingestramninger. Ja. Altså når man kan lave 101 udlændingsstramning på hvad, jeg ved ikke, 2-3-4 år, det er mange med et flertal i Folketinget og med en minister, som siger, det gør vi i Venstre, også selvom Lars Løkke måske ikke var helt enig eller Uffe, eller hvad hedder han, Jakob Ellemann eller og så videre, men vi fik det igennem. Ja, altså det er kun godt, så ja, vi har haft et rigtig godt samarbejde med Inger Støjberg. Hvad der kommer til at ske fremover, det må guderne vide. Jeg vil ønske, at jeg kunne spå. Er det egentlig ikke et godt punktum, egentlig, lige der? Jo, det synes jeg. Denne udsendelse var lavet med støtte fra Europanævnet.